Die hopper. Når Jumon ikke er på arbejde, er der én ting, han elsker mere end noget andet, og det er at flyve med drage. Drageflyvning er meget populært i Bangladesh. Der findes ligefrem store konkurrencer. Jumons drage er lavet af papir. Dragerne kan købes rundt omkring i byen. En gang imellem har Jumon råd til at købe en, men de går lidt i stykker. Heldigvis er Jumon god til at reparere dragen. Jumon har sit eget drejehjul til dragens snøre, og det har han selv lavet. Han er rigtig god til at flyve med drage. Når jeg flyver med drage, vil jeg have, min drage flyver højst, fordi så er det mig, der vinder. Jeg som selv er god til at flyve med drage, og det er jeg stolt af. Snart skal Jumon tilbage på værkstedet for at arbejde, men han tager lige en sidste flyvetur. Da ga in han up, ing han up, da ga in han up.